De spiller med høj risiko, OB. Ja. Det der aflevering ligger godt til Braithwaite. Det er godt spillet med hælen her. Van Buren, og der kommer der mål. Ja, 1-0. Emil Lyng har scoret sit første mål for Esbjerg i sin fjerde kamp for klubben. Det er en rigtig perle, den her. Så. Det er en godt OB-spil. Kommer igennem. Den bliver afvist fuldstændig af Frederik Rønner. Og her viser Rønner så klassen. Sidst OB har scoret, undskyld, vundet over Esbjerg, så tilbage i 2008. Så det handler også lidt om et kompleks, det her. Husk. Ja, det kommer spillet, der kommer udligningen, og det er Risgaard, der var involveret i scoring. Simpelthen et mønsterangreb, og Niels Frederiksen må være rasende. Han har lige talt om, at de skal være tættere i markeringerne. Der svigter de. Dårligt udført igen. Lever nu. Ja. Der er et mål. Mærkeligt mål her. Ud af virkelig 0 og niks. Bliver der alligevel 2-1 til OB på et tidspunkt, hvor Esbjerg ellers var ved at få initiativet. Og hvem har sidste? Ja, det er jo nærmest et selvmål, eller hvad? Det er Peter Ankersen, som jeg ser det lige her. De regner selvfølgelig med, at den bliver bokset væk her. Det skal den også. Den skal viftes over mål. Så rammer den altså Peter Ankersen. Risgaard. Ja. Altså, fodbold er vel også et spørgsmål om, at man godt må gå lidt tæt i nærkampe. Det sker så lige foran dommeren, skal vi sige, understreger. Er vi over i en kamp med mange tilfældige, afgørende situationer, som Braithwaite, der lige laver et indlæg på overlæggeren. Se på Nikolaj Larsen, han står bare og folder hænderne og håber. Ja, det er en lille bunch af herre. Nej, det er vist plan B nu, Esbjerg. Ja, lang bolde helt op på kanten af feltet. Ankersen, det er et godt indlæg, og der kunne det godt være blevet til noget. Jeg tror, der er dømt straffespark. Nej. Målsparket mod Sisseberg Moraik. Braithwaite, der sætter det op. Ankersen, Jakob Ankersen ind her, og så lidt mærke til Braithwaite, altså tæt på at få kantet den ind i mål. Næste modstander for deres vedkommende, det bliver FC Vestsjælland på udebanen. Dejligt at se. Dejligt forsøg fra Emil Lyng. Så var han alligevel med i anden halvleg. Og så det her stående skud fra Emil Lyng. Det er sådan lidt et lucky punch, de søger lige nu. Den her, den. Han skruer altså lige præcis en tand for meget der, så den går udenom.